Vi er i basen nu, gør de ikke. Ja, jeg siger. De er lige Jeg herinde. er herinde, men jeg tør ikke gå ud, før du gør noget. Men de står lige foran døren, kan jeg Ja, høre. jeg siger. Basic. En død, en død. Kom to gange, ram to gange med Revy. Piss! Han død hernede. Nej, skynd dig, prøv lige at komme ind. Fik du begge dele? På vejen med det sidste nu. Vi skal lige skynde os og expand, så lige hurtigt ud. Jeg hørte en kost, der skyder bag ved basen. Det er dem to igen, de er på vej tilbage nu. Det er vores base, eller? Ja, jeg har ramt dem begge to gange. Prøv. De er C4 raider os lige nu. Mener du det? Den ene er død, den ene er død. Skynd dig at spawn, hvis du kan. Jeg er på vej, jeg er tæt på basen, hvis det er. Jeg kan nok ikke spawne. Jeg prøver også, om jeg kan spawne. Det bliver nødt til. Jeg er død. Jeg kan spawne. Jeg spawner også. Han sidder inde i vores. Han lukker den, han lukker den. Så sidder han stok derinde. Jeg gjorde det. Han sidder stok herinde nu, men det er kun en wood der, du, men. Det er to væk. Det kan. Jeg dræbte ham. Jeg reload den ikke under. Er du klar? Jeg har en elgun. Ja, giv mig crossbone. Giv mig crossbone. Ja. Der er kompon på. Kompon på. Nej, den har ikke samme HP. Jeg charger den. Ikke åbne nu. Vent til jeg charger. Du skal se. Ikke gå ind foran mig. Nej. Go. Kom ind. Jeg tager gunnen. Jeg har fuld HP. Ja, han har masser af ting på. Jeg tager en custom fra ham. Ja, go. Clear CC.